Mirakler i Koranen part 3. I islam tror man på, at Allah har sendt flere hellige skrifter til menneskene. Disse skrifter var tiltænkt et specifikt folk til en specifik tid. Det er derfor, at med tiden har disse hellige skrifter ændret sig. Og det er derfor, bøger som Bibelen og Toraen har flere forskellige versioner den dag i dag. Vi tror altså ikke på de bøger, der er i verden i dag, og det er et faktum, at de har ændret sig. Koranen derimod er det sidste skrift til alle folk indtil dommedagen, og Allah siger i den: Vi har sandelig åbenbaret Koranen, og vi vil bestemt værne om den. Islam er den eneste religion, som hævder, at deres hellige bog er uændret, og det kan også bevises. I dag er der mere end 200 millioner mennesker, der har memoreret hele Koranen fra ende til anden. Hvert bogstav, hvert punktum. Så selv hvis vi tog alle koranerne i hele verden og brændte dem, ville der ikke gå lang tid, før den er tilbage. Der er børn så unge som 4 år, der har memoreret hele Koranen, og det beviser også det følgende vers